Min PhD handler om hjertestopbehandling på hospitaler. Den handler helt specifikt om, hvordan vi organiserer de teams af sundhedspersonaler, som træder til, når der er hjertestop. Altså både, hvordan vi organiserer de her teams, men også, hvordan de rent faktisk arbejder sammen. Vi har set på, hvordan man kan optimere samarbejdet, og også, hvordan vi kan optimere kommunikationen under hjertestopbehandling. Det vigtigste resultat, som vi fandt ud af i min PhD, det var, at hvis man standardiserer kommunikationen under hjertestopbehandlingen, så kan man forkorte pauserne i hjertemassagen og dermed forbedre kvaliteten af den behandling, vi yder for patienterne. Forskning handler jo om, hvordan at vi kan gøre tingene bedre i fremtiden. Det vil sige, det handler jo om, at hvordan at vi i virkeligheden kan øge overlevelsen for rigtig, rigtig mange patienter, som i fremtiden skulle ende med at have et hjertestop. Så tror jeg for mig personligt, så ser jeg i virkeligheden forskningen som en blanding af at holde frikvarter og være opdagelsesrejsende. Man laver lige præcis det, som man kunne tænke sig at lave, og så handler det jo i virkeligheden om at gå på opdagelsesrejse i forhold til at skabe ny viden. Så ikke nok med, at det handler om, at vi kan forbedre fremtiden for patienter, så handler det jo i virkeligheden også om, at man laver et rigtig, rigtig spændende stykke arbejde. Jamen, min fremtid, den kommer forhåbentlig til at se sådan ud, at jeg kommer til at fortsætte med at være læge og forsker. Jeg drømmer personligt om at kunne kombinere de to ting, fordi at jeg ser en rigtig stor synergi i, at man kan arbejde i klinikken, man kan arbejde som læge, man oplever nogle problemstillinger, som man kan prøve at løse i forskningen. Egentlig så har jeg haft en PhD, der har været plaget af rigtig mange ting, der også er gået imod mig. Og sådan er det jo ofte, når man laver forskning, at der er ting, som ikke går, som man forventer det. Ting, der går imod en, når man laver projektarbejde. Og lige pludselig så kommer der også noget, der hedder coronavirus. Og det gør det ekstra svært at samle data ind. Og set i det lys, så er det jo fantastisk at modtage sådan en anerkendelse.